Jo, er så de smukke mennesker derude. Så hvis du er ny på vores kanal, så vil jeg sige velkommen. Velkommen. Men ellers, i dag, det er den 14. februar, som alle siger kærlighedsdag. Så er jeg ved at gøre mig klar, som I kan se. En fin skørt. Skal ud snart og købe nogle ting i. Det er Emilie, hun er lige på arbejde, så hun er lidt pt. Nu. Men alt som valentinsdag, det er overraskelse. Så hun kommer til at være helt surprise, når hun ser alle de der ting. Og plus alle de ting, der kommer til at foregå hele dagen. Så jeg vil ellers sige, følg med. Så vi ses. Se, så er jeg på vej ud og købe tingene. Bare hjemme. Så var du og købe alt. Chokolade. Og blomst. Og så en masse mad. Som jeg skal lave senere. Så er jeg på vej hjem nu. Og Emilie ved, at jeg skal købe blomster til hende. Så... Yeah, så han kom ud. Happy Valentine's. Må du se, hvad du har fået? Nej. Nej, hvor er du sød. Så er han glad igen. Med chokolade. Yeah. Og så, hvad for en din har fået? Champagne. Champagne. Martini. Tak. Den er en surprise. Det skal jeg den her i aften. Ja, det har været rigtig god. Altid det gode. Altid det gode.
Så er det Dominik, der står for maden i aften? Yeah. Jeg skal være... Det er kærlighedsdag, så jeg skal være gentleman og lave mad. Det er godt. Så. Så er vi færdig med at spise. Mm. Hvad skal vi nu, Dominik? Så vi skal se din næste surprise. Glæder du dig? Ja. Jeg er meget nysgerrig. Jeg glæder mig også. Det bliver virkelig dejligt. Jeg tror, det er noget, du kommer til at lide. Hold det? Ja. Senere. Vi ses og følg med. Vi ses. Surprisen er, vi skal se film. Vi skal se Black Panther. Lige den der. Det vil jeg gerne se. Ja, det er surprisen. Altså Emilie, hvordan har du det nu? Det er surprise. Jeg troede, du sagde, du var udsolgt. Ja, sådan er det. Hemmelighed. Nu skal vi holde det. Så du glæder dig til at se filmen, eller hvad? Vi har allerede købt billetterne. Nu skal vi bare ind og få noget popcorn. Og så sidder du an. Så... Så vi får vores popcorn. Jo, oh, ej. Skal vi lige vise? Så er vi klar til at se filmen nu. Når vi går op sammen. Så, vi ses. Så vi kom hjem efter en biografen tur. Det var bare en rigtig god film. Ja, det var det. Var det en god dag i dag? Det var en rigtig god dag. Jeg blev overrasket, jeg slet ikke. Jeg slet ikke regnet med noget. Så planlægger han bare en hel aften.
alt. så må vi sige skål. Ja, skål. For i aften. Og... Ja, tak for i aften. Ja. og så husk at subscribe under og like videoen også. Kommentar også. Så ses vi næste gang. Så ses vi næste gang.